Når du skal lægge et klikgulv, så er en af de lidt større udfordringer, du kan møde, det er, hvis der er et radiatorrør eller noget andet, der kommer op af gulvet. Her har vi lavet en opstilling, hvor vi har det her, det er gulvet, du skal lægge dit klikgulv ovenpå, og det her, det er væggen. Her har vi radiatorrøret. Vi har to muligheder, hvordan vi kan komme rundt om det. Er du heldig, at der kun er et rør, inden hvor du skal arbejde, så kan du vælge løsningen, hvor du har en endesamling halvt ind over røret. Så tager jeg den afstandsklods, som er den afstand, der skal være mellem brættet og ind til væggen. Og så måler jeg fra den ud til centrum af røret, 7,5 cm. Det sætter jeg på mit bræt her. Og her har vi en diameter på røret på 30. Og så skal vi jo også have luft rundt om, ligesom vi har luft mellem brættet og væggen. Så det er de 30 plus 6 mm luft på den side, 6 mm luft på den side. Så i alt 42 mm, så vi skal have et kopbord på 42 mm. Så klikker jeg først det ene bræt på. Og så det andet bræt. Og nu har vi så centrum til vores kopbord. Og de to stykker brædder går ikke fra hinanden på grund af det tredje bræt. Så fik vi boret vores hul. Så tager vi låsebrættet af igen. Skiller de to brædder. Så kommer bræt nummer to. Så er vi kommet fint rundt om vores rør, så kan du sætte en roset på, og så ellers bare køre videre med dit gulv. Den anden løsning, som vi viser her, er lidt sværere, men du kan være nødsaget til at bruge den. Hvis der er flere rør på det samme stykke væg, så kan du ikke få en endesamling ud for dem alle sammen. Så der er du så nødt til, som vi viser her, at arbejde rundt om den ved at lave en kile, som man stopper ind bagfra, bagefter, når man har skåret den ud. Så skal vi have målt ud til vores rør, og jeg tager min afstandsklods, holder op af væggen, ser ind til centrum, og vores bræt skal være hen til den foregående samling. Så tager jeg og måler fra enden her, og ind til centrum igen. Så har jeg de to mål. Så har vi centrum af vores rør. Så laver jeg lige en streg. Bare en lille tynd ind. Og det er for, at når jeg har boret hullet ud, så ved jeg, hvor centrum på siden af hullet er. Og det er ud fra det punkt, at vi skal have skåret vores kile. Nu har vi fået boret vores hul, og så skal vi jo have vores bræt ind til væggen. Så vil det nemmeste være at bare lave to lige snit, tage klodsen væk, skub brættet ind og stoppe klodsen ind bagved. Men når du skærer, så fjerner du typisk 2-3 mm materiale i begge sider, det vil sige, at klodsen vil være for lille. For at undgå det, så skal det stykke her skæres i kile, fordi så når man tager sin stump, så skubber man den lige en lille smule længere ind, så man dækker de der 2-3 mm, man har fået skåret væk. Vores vinkelstreg skal gå ud fra den streg, som jeg nu lavede, altså fra centrum på vores hul. Jeg vil sige, at den skal være i stedet mellem 30 og 45 grader. Slår en streg. Så har vi fået tegnet vores kile op, som vi så skal skåre ud. Så lægger vi den ind her, og så bliver den helt tæt. Og som I kan se, så bliver der en lille afstand heromme, men ikke noget, der har nogen betydning i forhold til, når vi får vores panel på. Men til gengæld får vi en helt tæt samling her. Så giver vi den lige først en gang trælim på begge sider. Om bag ved røret. Ned på gulvet. Og så trykker vi den ind på plads.
Så lige det overskydende lim væk. Og så har du en flot samling, du godt kan være stolt af.